Lyt til dit hjerte. Til USA og VM-fodbold. Vær med i Boston Man's store konkurrence. Få en deltagerkupon, hvor du køber Boston Man. Nu stiller jeg over til Synøves, og aftens emne er splatter. Først vil jeg lige spørge jer, om det ikke har hjulpet lidt derude i stuen, det der kæresteprogram. Bedstemor synes, der er ved at gå lidt forår her i efteråret. Det er ret skønt. Og det er jo nogle gode program, vi sender. Og jeg, der ikke har set det i mig, så jeg ved ikke, hvad I vil gøre. Så kan I gå uden kæreste resten af jeres liv. Okay, jeg vil også gerne sige tak til alle de breve, I sender herind. Det er virkelig skønt. Lige i øjeblikket er jeg ikke den bedste svarskriver. Jeg skriver altid svar, personligt svar tilbage, og jeg skal bare blive ved med at komme med forslag alt muligt. Men lige nu er jeg ikke så god til at sætte mig ned med de der 600 breve og svare på dem. Så I må lige have lidt tålmodighed, ikke? Og lad være at stå og spytte på skærmen. Jeg kan også se, at I står og spytter, der er fire der i Hobro. Lad være med det. Fordi ja, I skal nok få svar. Okay. I aften her er det om splatter, og jeg ved altså ikke rigtigt, hvad det er. Jeg har selvfølgelig forberedt, men nu skal vi se nogle frygtelige klip, og jeg vil gerne advare jer ude i stuerne. I nogle frygtelige klip fra Motorsavsmassakren. Hej så længe. Velkommen til Synøve. Hvad synes du om det, jeg lige har set? Jeg kunne næsten ikke se noget. Men drømmer, nej, fordi det var så sort, sådan, men drømmer du om, at der kommer sådan en stor mand med en motorsav og barberer dine ben? Nej, det gør jeg. Nå, har du nogen børn? Ja. Må de se sådan nogle film? Hun er ikke så stor endnu.
Men må hun, når hun bliver større? Altså, det ved jeg ikke. Det har jeg ikke rigtig taget stilling til. Du har ikke sådan sat nogle regler allerede, nu tænker, hun må ikke se blod og... Nej, men altså, jeg kan ikke så godt selv lige at se det, så... Nej. Nå, det vil sætte grænsen. Har du børn? Ja. Må de se sådan noget? Ja, det må det godt. Og du er heller ikke selv, forarvet over sådan noget? Nej, det synes jeg ikke. Du synes, det er godt, når blodet ruller hen ad gaden? Åh, lige hen ad gaden, men... Ja, hvad med den en stor monster, der står der, en skrækslagen kvinde, der... Hvad bliver savet i stykker af en motorsav? Ej, det er ikke lige behageligt at se. Er det noget, du vil se lørdag aften? Ja, hvis det ikke er andet i fjernsyn, så. Nej, hvad synes du om det? Jeg synes, det er ulækkert. Simpelthen. Virkelig ulækkert. Altså, der er også nogle seksuelle overtoner lige i det der, vi så. Jeg synes, det er ægelt. Mm. Men ophidser det, siden du er på øje på det seksuelle? Nej, men jeg synes faktisk, det er rigtig grimt. Jeg synes ikke, det ser... Nej, jeg synes ikke heller ikke, det er ophidsende. Men er du sådan vred over det? Nej, jeg er ikke vred. Jeg synes bare, det var ulækkert. Det skulle ikke forbydes? Nej, jeg tror ikke, man skal forbyde noget. Det tror jeg faktisk ikke. Så vi fortsætter med at sende det hver lørdag, fredag, lørdag, søndag, mandag, tirsdag. Hvad laver du, Allan? Jeg er ved at lave et sår på en person her. Et sår? Ja. Det må du sgu nok sige, må jeg se. Jeg prøver at få ham til at se rigtig voldsom ud. Hvordan, hvor får man den uddannelse hen? Altså, man kan tage den i USA og England, men man kan også lave noget så. Arbejde med det selv derhjemme, ja, og eksperimentere med forskellige stoffer. Jeg ved godt, du hedder Gordon, men altså, du får ikke lov til at sige noget. Det er jo også næsten død, kan jeg se. Hvad er du fejler i dag? Jeg tror, det er trafikuheld. Trafikuheld? Det er en voldsom måde. Eller, hvad er det, du gør ved ham? Først så har jeg lagt et stykke gummi, der skal illustrere noget kranie. Og så går jeg ud med noget gelatine, altså husblas, som jeg varmer op, og så lægger det simpelthen på huden, og strækker det ud i sådan nogle strimler, så ligner sener og kød og sådan der. Og så skal det så farves og smøres til med teaterblod, for at få en rigtig effekt. Mm. Det tager lidt tid, jeg er ikke helt færdig. Og hvis man skal slå op i telefonbogen, hvis man bare lige står og mangler sådan et øje der, hvad står du så under i telefonbogen? Det står under sminkør. Sminkør? Ja. Så har du været på en sminkeskole herhjemme, eller? Nej, det har jeg ikke. Jeg har eksperimenteret selv med det, og så har jeg selv åbnet en sminkeskole, det vil sige, jeg arbejder sammen med nede på teaterværende. Ja. Hvor vi har lavet sminkeskole, hvor vi undervist i special effects og teatersminkning. Du har også nogle andre ting med, ikke? Kan du prøve at vise dem? Det er også noget, du selv har lavet, ikke? Ja, det er noget. Der er sådan en hånd som den her. Skål, hvis du kan prøve at holde det. Bedstemor, hun er altså ikke meget for det program. Lad være! Du må ikke sige det. Nok er der forår i luften, men så meget forår er der altså ikke i luften af det. Jeg kan. Hold den op med pæmen. Den ligger og spræller sådan der. Ej. Puha. Jeg er altså meget enig med dig op på publikum, før du sagde det der med, at det er ulækkert. Prøv det selv. Det er bedre end sex. Er det rigtigt? Nå, okay. Det kan være, ja. Og hvad med den der kammerat der? Den her, det er et kranie, som jeg har prøvet at lave lidt mekanik på. Så man kan snakke lidt, ikke? Og øjnene kan bevæge sig. Har den noget navn? Ikke nu. Du våge på opkald? Nej, det skal den ikke hedde. Hvad skulle den hedde? Arthur? Arthur, hvorfor skal den hedde Arthur? Det ligner en Arthur. Det er sgu da ikke mig. Hedder han ikke også Arthur? Nej, han hedder Arthur i virkeligheden. Ja. Nå ja. Nå. Vi døbte Arthur, den skal i hvert fald ikke hedde Synøve. Og velkommen til dig, Peter. Dels er du chefredaktør men på dit eget blad Inferno, som handler om splatter. Ja, i hvert fald gyserfilmer og horror og sådan noget. Okay. Kan du ikke forklare mig, hvad er splatter? Jeg har aldrig set sådan en film. Ja, altså, det kommer af et udtryk af en amerikansk forfatter, der hedder John McCarthy, der har fundet det her udtryk, og han siger, at det kendetegner blodet og indvolde, der slasker hen ad gulvet, ikke? Det er, at det splatter. Men det er derfor, det splatter? Ja, det splatter hen ad gulvet, ikke? Og det er sådan, en rimelig simpelt. Jeg har taget den her med i førstehjælpskassen, hvis der er nogen, der skal prøve at splatte noget ud. Ja. Så jeg sidder her med den hele aften, jeg tør ikke andet. Og så siger han, at film, der indeholder blodige sekvenser, og så vi kan kalde som splatterfilmer. Og det går også, altså både fra Motorsats Massacre 2, som vi så klip fra før, og også indover film som Fatal Attraction. Den indeholder egentlig også splattersekvenser. Nå, den har jeg set. Ja. Den var altså også meget uhyggelig. Jamen, jeg synes, den var så uhyggelig, at jeg er sådan døde nær skræk. Jeg havde min lille kusine med inde, det var da nær aldrig gået godt. Men hvorfor skal man se sådan noget uhyggeligt noget? Pludselig, nu skulle det være stille, mor, hun er meget interessant. Jamen, altså, det behøver man heller ikke, hvis man ikke har lyst til det, men altså, for nogen, så er det jo, altså, det er forskelligt, hvordan det virker på folk, ikke? Men altså,
Det kan være som at tage en tur i rutsjebanen, og nogen kan måske finde noget dybere i nogle af filmen. Det er også alt efter, hvilke film det er. Det er jo ikke alt sammen, der er lige god. Det kan vi jo hurtigt konstatere. Altså, hvad mener du? At det giver et sug i maven i rutsjebanen? Ja, altså nogen, der kan lide at se boksekampe, og andre, de kan lide at se Arnold Schwarzenegger, ikke? Andre, de kan lide at se gyser og film, og så film, der har noget blod, ikke? Mm. Men nu ser du ret, jeg vil ikke sige kedeligt, fordi du ser dejlig ud, men altså virkelig plain i tøjet, ikke? Jo. Men så jeg forestiller mig slet ikke sådan, at folk så sådan ud. Jeg forestiller mig, der også var lidt splat over dig. Jo. Hvordan så folk ud, der læser de blade? Jamen, jeg kan tage masken af. Nej, jamen, altså det der er det sjove ved det hele, det er jo, at folk, fordi de ser en bestemt slags film, eller en bestemt slags film, det er jo ikke, fordi vi kun ser den slags, men fordi vi blandt andet ser den slags, så behøver vi jo ikke at gå og ligne hinanden, vel? Altså, alle dem, der ser fodbold, de ligner jo heller ikke hinanden. Næsten. 100%. Ja, okay, det kan godt være. Må jeg lige høre, du går også og holder foredrag på børnebiblioteker om, ja, hvordan man laver de her film? Ja, i hvert fald om, hvordan man laver, kan lave det selv, og sådan lidt om, hvordan man laver det rigtigt. Ja. Altså lidt over, også over i ja, hvordan ligesom, Allan laver? Ligesom Allan, ja, ja. Bestemt, og så viser jeg klip for de amatørfilm, jeg har lavet, hvor vi laver de vildeste ting med folk. Men hvor gamle er de børn? Jamen altså, det rækker sig. Jeg plejer at sige, at de skal være sådan fra 10 år op efter, ikke? Fordi, altså nu er det godt nok min egen film, de er jo ikke så uhyggelige, vel? Men altså, der er der nogle scener deri, som kan godt kan virke uhyggelige for lidt mindreårige, kan man sige. Ikke? Så jeg må begynde der hos dig. Ja. Jamen nej, det er sjældent, at kvinder kan lide de her splatterfilm, ikke? Det synes jeg ikke, men der er nok flest af en køn, der ser dem. Er det derfor, du ser dem også? Nej, det er det ikke. Altså, jeg har da ikke tænkt mig. Jeg kan godt lide at se dem, der er altid. Ja. Hvordan begyndte den interesse? Egentlig, da jeg blev hævet ind og se fredag den 13. og Rædslernes Grønne Ø. Og sådan en film først. Mm. Men er du ikke, synes du ikke, det er frygteligt, at det er den måde, de myrder på, og de myrder bare løs? Og... Jeg synes, det er ret morsomt, faktisk. Morsomt, hvad mener du det? Jamen, altså, det... Jeg synes, det er ret grinagtigt egentlig. Mange af de film, de er ret morsomme. Så jeg vil nok indrømme, at der er så Rædslernes Grønne Ø Zombie, som den også hedder. Der var jeg godt nok ved at skide i bukserne, da jeg skulle forbi en kirkegård. Jeg tror, der kom den. No. Lige pludselig, men jeg var heller ikke så gammel. Men, der er forskel for mange gange i splatterfilm, der er de mest af dem ret humoristiske lavet, de ret originale og ekstreme. Om det skal vi også se en video, du har lavet, når vi kommer tilbage. Skal vi se en video, du sanger inde. Hvordan kan det være, at du er ikke kvinde i det der mandunivers? Altså, hvad, det tiltager dig, det er mange, du synes, det er imponerende den måde, de myrder på, ikke? Men altså, hvad giver det dig ellers i det der film? Måske jeg godt kunne tænke mig at gøre det. Nej, jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke, jeg har sgu ikke tænkt dybere over det, vel? Altså, det er bare en situation, jeg er i. Har du bedre det? Nej, men jeg vil i hvert fald sige, at det kan godt være, at det hovedsageligt er drenge eller unge mænd, der interesserer sig mest for, i hvert fald, hvordan de laver de her ting. Men altså, der er flere undersøgelser, der går på, at det faktisk er mange piger, der godt kan lide at se gyserfilme, som splatteren egentlig hører ind under, kan man vel sige i hvert fald. Og altså, at de ikke interesserer sig for sådan rent for det tekniske, eller for hvem der har instrueret hvad, og hvem der nu har lavet hvilke effekter og sådan noget, det er sådan en anden sag. Men jeg tror faktisk, at der er rimelig mange piger, der godt kan lide at se en god spænding i gyserfilme. Altså, måske ikke dig. Jamen, jeg kan mærke det. Hvad? Jeg kender mange piger, der ser. Ja, I må tage mig med. Men prøv at tage mig med til en pigeaften, ikke? Så ja, jeg kan se. Om lidt kommer vi tilbage med Charlottes musikvideo, som jeg sagde før, og vi kommer også tilbage med Anders. Han synes, TV-avisen er værre end splatterfilm. Hej så længe. Lyt til dit hjerte. Som kvinde må du lægge hjerte til en anstrengende hverdag. Det er fristende med både røg, alkohol og lidt af det søde. I den sidste ende kan det gå ud over hjertet. For hjertesygdom er ikke kun en mandesygdom. Hent Hjerteforeningens gratis folder på biblioteket, apoteket eller hos din læge. Og læs, hvordan du kan passe bedre på dit hjerte.
Tims French Fries. Knasende sprøde. The sun touched us, and we felt like flowers in a field. We danced, we played, like children on a golden day. And for a moment, we found heaven. Sunflowers, the new fragrance from Elizabeth Arden. A celebration of life. Nu kan du få suveræn opvasketabletform. En tablet per opvask er nok. Prøv de nye Neofos Tabs. Neofos suveræn opvask. Now hotter than ever. Turn up the bass volume 5. The best dance album with the 19 hottest dance hits. Two Unlimited, Kangaroo, 24/7. Beverly and Eddie Capella. Turn up the bass 5. Go for it. Superbrugsens gode kødkvalitet gør hele forskellen. Dejlig kalkunborgkølle per halv kilo, kun 5,95. Superbrugsen, frisk med det hele, også med prisen. Velkommen tilbage til Synøves. Pusling er, vi ved at lave vores egen lille bamsesplatter her. Men nu skal vi se Charlottes band, der hedder Squirm, og vi skal se videoen Nowhere. Stop sending us to thoughts we jam all the end to break things down. Not pretending that we make changes. We're trying to fight the real that mental system. Go for sure. Waste you in eternity still out of nowhere. Wow, rigtig New York-musik, som bedstemor er vant til. Nå, hvad, så, ja, hvad synes du om Charlottes musikvideo? Ja, rent personligt vil jeg nok sige, det er, hvad man kan kalde det, sådan rimelig hjerneblødning, det der. Hjerneblødning? Ja. Der foregår ikke særlig meget i det. Hvad? Der foregår ikke særlig meget i det. I filmen? Nej, det vil jeg nok sige. Er du splattermand? Overhovedet ikke. Nej, for mig. Hvad er du så? Jeg er mere over i det mere gyselige, hvor det mere er, hvad man kan kalde det, fornuft, det der sker i det. Fornuft? Hvordan grund i det? Grund til det. I stedet for alt det der, bare smadrer en mand fuldstændig efter kvinden. Så det er mere sjovt. Men det var flot, synes du, ikke? Ja. Jeg går lige over. Jeg har en anden ven herovre at høre. Pusling, du tager dit bamse der og æder den. Værsgo. Sådan. Hvad synes du om Charlottes video? Hold op med at grine på den måde. Jeg bliver bange. Jeg synes, det var gysligt. Det var gysligt? Den var humsk. Rigtig humsk. Hvad var humsk? Filmen. Jamen altså, hvad var humsk i den? Det var det bare en... hele. Nå. Hvad var det for en dyr, det er, Charlotte? Det er splatter i det hele taget, det er humst. Er det det? Ja. Kom lige frem, Pianne. Nå. Ja, yeah, vi brækker den på for sjov. Okay. Du, du kan ikke lide splatter? Nej. Nå. Har du set det nogen? Bestemt. Nej. Er det ikke noget, du vil lege hjemme på videoen? Nej. Hvorfor ikke det? Fordi jeg kan ikke lide at se så meget vemmeligt noget. Jeg synes, der er så meget vemmeligt i verden i forvejen. Ja. Charlotte, tror du, verden bliver værre af, at, at man viser sådan nogle videoer der? Nej, det er sjovt. Er det dit barndom, du har fortalt om det? Nej, det er det sgu godt nok ikke. Hvad, det må give udtryk for et eller andet, ikke? Jo, det giver udtryk for, at når man ikke kan overskue det hele, og så egentlig, så synger jeg om, at jeg godt kunne tænke mig sådan overdimensioneret. Gone, et eller andet. Og så udrydde alle mennesker, fordi egentlig så er jeg ikke så glad for store hele mennesker. Men der lå også et dyr dernede, dernede. Ja, men det er egentlig grund til, at videoen den blev sådan, som det er. Det var egentlig ikke meningen, at den skulle være sådan. Det var sådan nogle fyldbilleder, vi havde, vi skulle lave en live-video med vores bassist, han forstod på det. Og så måtte vi finde på noget andet, for det kunne ikke være så heldigt. Og så kom vi et dyr med. Ja, så havde jeg sådan en latex-monster, jeg havde købt i en legetøjsbutik i Holland og sådan noget. Så købte vi sådan noget grønt slime og sådan noget der, og dit noget andet. Det må vi have herinde. Hver gang der er noget at gå galt på programmet, så er der noget med noget grønt slime og noget hallo. Kim, du har en video og en pladebutik. Er det, som Charlotte spiller i Squirm, er det så death metal, det som hører til splattervideoen, altså musikgenren? Nej, det er det ikke. Det er det ikke?
Kæft med, så lærer det øjeblikkelige mest rabiate udtryk på metalmusikken. Det vil sige, det koncept, som mange death metal band, det er ikke alle, men en del death metal band bruger, det er simpelthen, de tager afsæt i splatterfilmgenren og bruger, tekster og inspiration derfra i det tekstlige univers, og så spiller de så den mest, maskinsavs, motorsavs lignende musik. Kan man danse til det? Det er sikkert prøvet, det kan man sikkert også, men det gør man normalt ikke. Kan du lide det? Ja, det kan jeg. Altså det er igen det, jeg vil aldrig tippe dig til det. Hvis vi var ude og danse en aften, og jeg skulle forære dig en øl, så ville jeg aldrig tro, du var til sådan noget der. Nej, det er muligt, det er muligt. Forære dig en øl, hører som om det var en forære dig en pengekist. Nå, ja. Hvorfor tror du, er det et aggressivt udtryk? Hvorfor er folk vilde med splatter? Er det ikke virkelig boomet herinde på det? Er de det? Er de vilde med splatter? Det tror jeg. Jeg tror, medierne har for nylig opfundet splatterfilm, eller splatterbegrebet. Ikke? Ja. Altså mener, den moderne splatterfilm er mindst 30 år gammel. Ja. Samtidig, det jeg tror, der måske er kendetegnet for, at medierne nu kaster sig over det, det er fordi, den har flere forskellige fremtrædelsesformer. Det er ikke kun filmen, det drejer sig om mere. Der er også kommet en splatter litteratur, og der er kommet musikken, og der er kommet tegneserier. Mm. Det vil sige, at dens fremtrædelsesform er meget mere markant, end den måske har været nogle år. Men det er til trods for, at splatterfilm er i krise. For der bliver rent faktisk ikke lavet særlig mange gode splatterfilm lige i øjeblikket. Og derfor er det sådan lidt barokt, at medierne som sådan kaster sig over genre. Vi har jo lige fået øje på det. Vi er jo ikke nede at grave. Det kan du jo lige fanden, har jo ligget der i 30 år. Altså, hvor har I været henne i 30 år? Ja, det ved jeg, men jeg er blevet født for 30 år. Ja, okay, men der har været andre før end dig. Jeg må lige hjemme på sofaen, ja. Nu prøver vi at fortælle folk, hvad det er for noget. Ja, ikke? Det er også okay. Og så jeg vil godt høre, hvorfor tror du, at døden bliver behandlet så respektløs i de der splatterfilm? Det er, fordi døden er det sidste tabu i den civiliserede vestlige verden, såkaldt civiliserede verden. Sex er ikke noget tabu længere. Det har vi vendet os til, at det bliver kastet ud i hovedet på os ved hvilken som helst lejlighed. Og det kan du se på hvilken som helst kanal. Men døden er stadigvæk tabu. Og der har, splatterfilm en høj grad for mig at se en mission, at den ligesom prøver på at få os til at forholde os til det her sidste tabu. Ikke? Og viser det med total respektløshed, total anarkistisk og med stor humor. Stor humor, hvad siger du? Hvis det er forkert at sige, at folk er vilde med splatterfilm, fordi de fleste mennesker, der ser splatterfilm, bliver hængt ud, som om de er perverse eller småtossede. Og hvad hedder det? Altså folk kigger underligt på en, hvis man siger, at man kan lide splatterfilm, og de tror, man bliver voldelig af det og sådan noget. Og de siger, hvis man ser for... Ja, du er også lidt voldelig. Overhovedet ikke. Nå, det er godt. Altså det er det samme som at sige, at fordi Erik Påske, han lavede samlesæt som lille, så er han blevet limsniffer, altså det er jo... det er jo lige så sort som at sige, at jeg går ud og slår en ned, fordi jeg ser en splatterfilm. Ja. Mm. Jeg synes også, at de fleste i... Altså, medierne har ligesom pustet det hele op og siger, at splatterfilm, det er en genre for sig selv og sådan noget. Og egentlig så er det jo faktisk, det er næsten alle film nu til dag, der har en splattersekvens af en eller anden art. Der er selvfølgelig film, der er mere splattede end andre, men man kan ikke sådan, synes jeg, tale om en genre for sig selv, ikke? Fordi de film, de handler ikke kun om blod, vel? De handler også om noget andet, ikke? Så blod, det er bare et element i filmen, ikke? Så de fleste, de har nok set en splatterfilm, de kan lide, hvis man sådan går i ekstrem. Aha. Altså, er du enig i det, som Kim siger, at vi ikke har noget boom? Ja, inden for splatterlitteraturen tror jeg, boomet har været. Det, som der i øjeblikket er et kanonboom indenfor, det er det seriøse, gys og horror fiction. Og det, som jeg kan mærke nu, står jeg til daglig boghandler og sælger bøger, det er, at den genre der er utrolig i vækst. Og med udnævnelsen af Stephen King som danskernes yndlingsforfatter i år, der kom der simpelthen et kanonboom, som absolut ikke har toppet. Og det, vi snakker om før, at kvinderne, eller pigerne sådan set ikke var så meget for det. Det passer i hvert fald ikke, hvad angår gyserlitteraturen, fordi der er utrolig mange piger, der indvender sig der. Hvordan kan det gå ned i cykelskuddet bagefter, når de har læst sådan en hyggelig bog, eller se sådan en film? Jamen altså, gyser horror er jo ikke værre end en anden fiktion. Altså, gyser horror genren, grunden til, at den er så populær, måske også, fordi du får alle ingredienser på en gang. Nu tager du tøjet af, og så får man måske lyst til at tænke på sex eller noget andet, ikke også? Men altså, i gys- og horror-genren, der har du kærlighed, sex, had, mor og alle ingredienser blandet sammen, frem for en normal novelle, hvor du kun har en enkelt kærlighedsfrekvens hele vejen igennem. Du er radiovært og har sådan nogle programmer over hele landet i lokalradioerne, ikke? 65 jo. Stationer, det er meget imponerende. Og der fortæller du dine lytter om det nye, det der rører sig bredt for litteratur og